Jeg vil også vide, du er bag mig. Ja. Okay, videre. Jeg er lige bag dig. Jeg er lige bag dig. Fuck. Så du det? Ja. Så tager jeg den anden. Hvad er der? Nej, der var så ingenting. Så tager du den anden. Oh shit! Ost. Kan du ikke slukke lyset, hvis du skal sidde og spille? Fuck! Så du det? Jeg kunne lige så skimte af. Et bord for 2. Kom nu. Sæt over. Jeg har købt det her. Så. Fuck, du gav lige tæmmerblikket der. Har vi en... Ding. Yeah, just like you are here. Oh, fuck! Shit! Oh! Oh, shit! What is this? Okay, det der, det er min svaghed. Det er min store svaghed. Trapper? Yep. Wow! Oh shit, man. Hey, den er levende. Dræb den. Nå. Shit, man. Jeg er skræmt, inden jeg går ind. Oh my god, what the fuck is that? Åh, det var da klar på. Her. Nå, den åbnede den her. Dø! Okay, godt sagt. Hvad aktiverede du? Det var ikke triggerhurt. Okay. Det var sådan dø steder. Hvor skal vi hen? Wow, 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 wow! Shit, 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 shit! Jeg døde bare. Åh, det var et kæmpe monster. Hop ned i plakken, skynd dig. Undskyld, jeg griner af det. Det er ikke min vilje. Jeg ved godt selv, at jeg...